siger ikke noget. Er der gang? Ja, sådan. Jeg er jo så heldig at få til at starte ud. Og det bliver dejligt, fordi nu har jeg jo gået på turné i dag, så nu er vi så godt i gang. Så vi prøver bare det. Comes up! Cause we're there tonight, the streets tonight. The streets tonight. That's why you are so. Cause we're there tonight, the streets tonight. The streets tonight. That's why you are so. Your white lips! Cause we're there to name the streets tonight. Hey, come! The streets tonight. That's why you want us so. Cause we're there to name the streets tonight. The streets tonight. That's why you want us so. I see the hallelujah. I see the light, I say the hallelujah. I see the light, I say the hallelujah. I see the light. We'll get to know the streets tonight. The streets tonight. Oh, that's why you want us so. We're there to make the streets tonight. Keep the gun. The streets tonight. That's why you want so. Tusind tak, og lige for en gang her. Vi får lige til. Jeg får udgivet på, at du kunne se ind på Landsdækkende TV, hvordan du havde det. Og så svarer man jo sådan, fordi der er 2 millioner seere og 40.000 publikummer. Nu er det sådan et lille dumme selskab. Er du lettet? Ja. Det var så fucking fedt. Det var så vildt. Hvad skal du lave i morgen? Der skal vi ind og lave sådan noget telefon. Ja, okay. Jeg skal sove længe. Yes.